Jeg har været superstar DJ. Der er jo ikke nogen. Men nu skal jeg være superstar lastbilchauffør. Men jeg ved ikke, om det er gået fint nok med at have været superstar DJ, men det er som om, at det er også bare det er usikkert stykke arbejde. Hej. Ja, hej. Jeg føler bare lidt rigtigt, du tror på, at jeg har været sådan en superstar. Ja! Gået af helvede til. Er gået galt. Men ja, skal vi have fundet noget andet at lave? Jeg elsker Jylland. Det var så fedt dengang. Jeg er en lille dreng, der er lidt bange for dig. Men det er ligesom om, det går ikke særlig fedt lige nu. Så jeg meget bare hjemme og spille lidt med PlayStation. Min mutter og min fatter, de har sagt sådan, prøv at høre. Hvad fanden i helvede har du tænkt dig på? Du kan ikke rende rundt og være en halvgammel mand, og så tro, at min Ebba er superstar DJ. Det er min morfar, der betaler for lejlighed, bil, alt. Så min morfar, de har sagt, at jeg skal få et arbejde. Så jeg har set lidt forskelligt, hvad der var sjovt. Jeg tænkte, begyndte at lave stand-up. Alle børnene løb ud af den brændende skole, undtagen Finn. Det ringede jo ind. Men det er sådan set ikke særlig sjovt, fordi at så Finn jo død jo. Jeg synes, det er fedt at nuller. Jeg er sammen med min marker. Så en gammel film faktisk. Kom boy! Tag en med, hun er lækker for fanden! Ha! Den handler om nogle marker med sixpack, masser af damer, penge, som kører lastbil. Så fyrer han af med horn. Så jeg vinder kikseren. Det er en rigtig job. Hvor skal vi hen i dag? Hamburg med hvad? Pølser. Fint. Kører du bare til Hamburg, holder ind og tanker, har det fedt. Og det er bare det, jeg ved, tror jeg. Kører lige hen, hvor jeg har lyst. Får løn, får nuller. Hvordan fanden staver til chauffør? S-J-A. Hvor jeg kommer til at blive lastbilchauffør. Fordi hvis jeg stadigvæk kan være lidt med DJ og lidt med uddannelses lastbilchauffør, så er det fedt nok. 10-4 en skumbanan. Jeg er på vej til Tyskland og bare komme ind. Superstar chauffør number 1. Superstar DJ. Det går jo helvede til med det DJ. Fint! Yes! Sluk. Vi går nu.